We can't show you a real hunt, but we can show you a training. So in a moment I will take out a lure, and then we'll see what Ina has to say about that. Ja, der er god fart på. Sådan der. Og så har Ina sat sig på duen, og hun holder rigtig godt fast, så den ikke slipper fra hende igen. Og så kan I høre, at hun sidder og snakker. Og det gør hun, fordi hun er tilfreds med sit bytte her. Så nu får hun lige lov til at tage et par bidder af duebrystet, inden hun får en belønning. Ja, sådan efter en træning og en endt jagt, jamen, så skal de selvfølgelig have en belønning for deres arbejde. Og det skal gerne være noget, som er lige så godt eller bedre end duen her. Så Ina, hun har fået et stort kyllingelår, som hun sidder og parterer. Og så vil I kunne se, at Ina, hun breder vingerne lidt ud. Og det gør hun for at skærme på sit bytte, sådan så andre potentielle. Og så er Albert altså på vingerne. Og byttetrappen, den kommer altså hurtigt i spil. Og nu prøver Albert så at slå til den. Men I kan se, at han flyver meget tæt på. Slagfalken er en meget populær jagtfugl i Mellemøsten og i Asien. Den kan nemlig både tåle ekstrem varme, men også ekstrem kulde. For selvom det er en lille falk, så er den hurtig, og den er også meget modig. Sådan et sagafalkepar, de kan altså med lethed næsten faktisk jage et havørnepar væk fra deres rede. Og det er simpelthen for selv at bruge den her rede her. Så bliver falkeløjen kastet, og den griber den. Eller ved russere. For det var en fransk ornitolog og naturvidenskabsmand Leroux, der i sin tid fandt og beskrev den her ørn. And here you see the black eagle. Det er en hundeørn, og hun hedder Shiba, og på afrikansk der betyder Shiba dronning, så hun er vores afrikanske dronning. I kan se, at det er en utrolig smuk ørn. Den er helt sort, og så når den folder vingerne ud, så har den sådan et hvidt afmærk omme på ryggen. Det de primært jager, det er klippegrævlinge. Det er sådan nogle kaninstore pattedyr på en 5-6 kilo. Hvis den ikke tager de her klippegrævlinge ude i naturen, så kan den godt få på at tage andre pattedyr, andre fugle og endda krybdyr. Og de klør, hun har, de er meget tykke. Og de er altså i stand til at tage den her klippegrævling, og den vejer som sagt 5-6 kilo. Og Shiba, hun vejer altså kun 3,5 kilo. Så hvis man kan tage noget, der er større end en selv, det skal man altså være specielt lavet til. Men altså, man er heller ingen dronning for ingenting. Så det var vores sorte og en Shiba. Fange deres bytte, så får de et krampeanfald.
Og det her krampeanfald, det tager lige lidt tid, før det løsner sig. Og nogle gange så får de altså også det her krampeanfald i vores handsker. I Kazakhstan-Mongoliet, når man er på jagt, så har fuglen også sin hætte på. Og så når man så finder et byttedyr, så tager man så hætten af. Og bagefter, når byttet det så er fanget, det er det selvfølgelig steder, der tager de bjerggeder. Og man har også set dem angribe ulve og sneleoparder. Så hvis der også har fået øje på lidt spændende. Det kræver lang tid om en alder på over 5 år. Lad os se. Han hedder Barbetus. Han er 6 år gammel, og han kom hertil som 3-årig, og der havde han aldrig prøvet at have luft under vingerne. Så Barbetus han har altså lært sig kunsten at flyve her på ørnereservatet. Men han vil nok gerne følges med ind, og det skal han selvfølgelig have lov til. Og I kan se, at inde i Barbetus' mave. Der hedder den Bearded Vulture. Der svensk bliver den kaldt lamgang, und auf Deutsch heißt er ein Bartgeier. Jeg har prøvet at lægge mærke til, hvordan han bevæger sig. Det er nemlig ret atypisk for rovfugle at gå på den her måde. Det er små trippende skridt og små fødder. Jeg kan se, at han har et eventyrligt udseende. Han har en pjusket fjerdragt med nærmest løssidende fjer, som ligner skællene på en drage. Så har han et bukkelignende skæg under næbet, og hvis I ser ind i hans øjne, vil I kunne se, at han har en rød ring omkring iris. Lammegriben betragtes som grib, men det eneste, den egentlig har til fælles med griben, det er, at den lever af større døde dyr, som den finder i bjergene. Så den er altså ikke nogen typisk jæger. Altså tror jeg... Her ser I så vores falconer. På lidt andre hestekræfter. Ørnene de kan altså flyve noget hurtigere, end hvad vi kan gå og løbe, så nogle af vores ørne de er meget vant til at komme med ud med ATV'eren eller vores hummer. Og det er de altså helt vilde med, for så kan vi ordentligt komme rundt i terrænet, og så kan de følge med. Hun kommer her. Og prøv at lægge mærke til, hvordan hun lander på fælgen. Hun er nødt til at baske ret meget med vingerne og slinger med underkroppen, for hun er nemlig så kropstung, at hun ikke har andre måder at tage farten af på. Og så må vi se, om vi kan få lov til at se på lidt tættere hold. Ingenting, for man har set Stellasøren, hun er på helt op på 9 kilo. Det er altså helt vægt. Så går hun på en lidt anden måde end lammegrib, vi så lige før. Det her er øjlernes måde at bevæge sig på. Og så løfter hun lige vingerne lidt, når hun går, for det kunne være, at vi havde glemt, hvor stor hun var. This is the Steller sea eagle. It's a female.
Det er farligt. Så sidder Kamchatka lige og spiser en kyllingvinge. Udover krabber, så er sild og kylling altså hovedmåltidet. Og så kan jeg også se, at hun synes altså, at det er lækkert at sidde og pille den her vinge her, for nogle gange så har hun det bare med at sluge den i et helt stykke. Men i dag, der skal det lige hygges lidt om. Ja, så sidder hun bare lige og gør opmærksom på, at de skal altså ikke prøve at tage hendes vinge. Og det er heller ikke for sjov, at hun gør opmærksom på det. For en Stellason, den kan altså med lethed vælte en fuldvoksen mand om kul og slæbe ham et par meter hen ad jorden. Så det handler om at have øjne i nakken, når man er ude med Kamchatka. Og så kunne man måske også tro, at den var kluntet eller klodset, når den først på vingerne. Det er den altså ikke. En Stellason, de er faktisk lynhurtige, og man har... I kan se, den nordlandiske havørn er let at kende. Der var lige nede i vandet.